Godt, unger. I dag der skal I lave en rap om det periodiske system. I har 2 uger til at lave den, og jeg tænker, jer 8 I går sammen. Jamen, vi kan egentlig bare rappe det nu. Hvad? Altså nu? Ja, vi kan bare finde på noget. Mm. En del i hovedgrupper, det er dem, som der går ned af. At du er confused, det skal man ikke noget at være ked af. Har du et eller andet mærkeligt problem, så benytter af det periodiske system for. Du kan tælle protoner, neutroner og elektroner på atomnummer. De er inddelt i sektioner. De der sektioner, det er dem, som vi kalder skaller. De kan være især, max have et bestemt antal. Så op i højre hjørne, det er lige der vi finder det. Hvor mange antal de har fra den yderste til inderste. Max 2, 8, 18, 32. Det var lidt om skaller, så giv den op for Arve. Arve. Vågn nu op, Arve, for helvede. Fuck nu af med. Du skal hjælpe os med vores kemi-rap. Det er jo så kedeligt. Når man kan det hele i forvejen. En del i perioder, det er dem, som der går henad. Er du en slækker, så kan du godt få hjem af. Lodret, vandret, lodret, vandret, lodret, vandret, lodret, stop! For at se hvad der er metal, så kig på metaltrappen. Til højre der vi har dem, til venstre der vi ikke har dem. S-blok, D-blok, P-blok og F-blok, 4 blokke. Lad mig forklare det til en ko-klokke. S står for skarp, det er gruppe 1 og 2. D det er for diffus, din sol. F er fra 6 til 7, er fundamental. P er fra 8 til 18, står for principal. Benytter af systemet, det er god kemi. Vi garanterer dig, at du bliver et geni. Hvis du ikke bruger det, må du være en dum toss. Du lærer alt, hvad du bør vide om et kunststof. Benytter af systemet, det er god kemi. Vi garanterer dig, at du bliver et geni. Hvis du ikke bruger det, må du være en dum toss. Du lærer alt, hvad du bør vide om et grundstof. I S-blokken har vi alkalimetaller. Lithium det letteste, gør ikke ondt, hvis det falder. Jord, alkalimetaller, også i S-blokken. Radium er radioaktivt, dræber hele flokken. D-blokken, her har vi overgangsmetaller. Det indeholder jern så hårdt som min dillerdaller. Sølv, guld, kobber og nikkel. Kan du ikke spise herinde, Mikkel? Det er en pikkel. Og så er der P-blokken med 36 grundstoffer. Lea er faktisk et incestoffer. Halvmetaller, det er dem, der står skråt. Ikke metaller står alle de andre steder. Ej, hvor er det flot. F-blokken. Fuck, jeg glemte at læse om den. Anna, kan du ikke skrue ned for fucking ko-klokken? Altså, hvis det er sådan du har det, så kan jeg gøre det. Nummer 1, det er brændt. Det er fucking fedt. Fyr det i din bil, så kør den lige om lidt. Nummer 2, helium. Lettere end luft. Nummer 3 har allerede snakket om. Fuck, det er dumt. Nummer 4, det er beryllium. Slet ikke tungt, og det er sjældent. Videre til næste punkt. Nummer 5, bor findes i en meteor, og så ligner den faktisk også jord og lort. Nummer 6, carbon, fuck der meget snakkeren. Og så ligger den fucking langt væk fra argon. Ej okay, hvor fucking mange grundstoffer er der i alt? Ellen? Jeg ved det ikke, jeg er slet ikke talt. Jamen for helvede. Kom så, spasser, så tæller vi sammen. 118? Fuck, det er meget. Vi når jo aldrig at blive færdige med sangen. Men det er jo mit vers nu. Jeg er tilbage til omkvædet. Amen. Garanterer dig, at du bliver et geni. Hvis du ikke bruger det, må du være en dum toss. Du lærer alt, hvad du bør vide om et kunststof. Benytter af systemet, det er god kemi. Vi garanterer dig, at du bliver et geni. Hvis du ikke bruger det, må du være en dum toss. Du lærer alt, hvad du bør vide om et kunststof. Hold kæft noget lort.